Altså det startede med, at vi mødtes her. Vi har jo ikke kendt hinanden før, og jeg har jo ikke kendt romanerne før, så jeg er sådan lidt udforstående. Jeg tror noget af det første, sådan, jeg sagde til dig, det var sådan, du skal bare vide, der kommer ikke til at være naturalistisk scenografi, og musikerne skal være på scenen. Og vi skal have musikere i øvrigt. Ja. Det var ligesom sådan de rammer, der blev sat. Og så havde vi sådan et møde, hvor vi snakkede en del og tanker. Lige nu bærer årets forestilling, det er en arbejdstitel. Intet nyt er godt nyt. Sommerproduktion i år. Det er en dystopi, kan man vist roligt sige. Og det er baseret på det nordkoreanske samfund. Det er det der totalitære styre og militante styre, hvor at befolkningen ikke har særlig meget selv at skulle sagt. Eller at få at vide lige præcis, hvad regeringen synes, at de skal have at vide. Jeg har ladet mig inspirere af nogle forskellige ting. 1984 for eksempel, eller Vi for Vendetta, eller der er en tv-serie, der hedder Black Mirror. Jeg ved ikke, om nogen har set den. Mm. Det skal I gøre. Det er vi meget stor fan af. Ja, det er vi begge to meget stor fan af. Det var heldigt, fordi der er rigtig meget, der er baseret på den. Og det går ligesom ud på den her verden, vi prøver at skabe med vores forskning. Det er en fremtid, der ikke ligger særlig langt ude i fremtiden. Men ikke sådan nærmere bestemt, og heller ikke, nærmere bestemt land. Den har en, må sige det, det må man godt. Har en kvindelig hovedrolle. Hovedrolle er måske så meget sagt, men i hvert fald en kvindelig gennemgående rolle, som er en soldat i den her hær, som bare ligesom får besked på at gøre de her ting af regeringen og gøre det blindt, fordi at det er det, man gør og følger dem. Og på et tidspunkt så får hun et hint ud fra det her regime om, at der faktisk er noget andet, og der findes noget andet, og at det måske egentlig kunne være bedre end det, der er gang i. Så begynder der at spire noget forskellige oprørsbevægelse op, og hun prøver ligesom at forsøge at finde nogen, der har det på samme måde som hende, og ligesom vil stille sig op mod det her samfund, som ledes af en, jeg må ikke sige diktator, fordi jeg synes, alle ligesom skal være begrundet, og alle skal ligesom have deres grunde. Så han er ikke en diktator. Han er en meget streng leder, der vil have tingene bygget på hans måde, og det er den fede måde. Han har i hvert fald sine grunde, og det har de alle sammen. Og det er også derfor, at jeg bruger meget sigt efter at skrive roller, som alle sammen er lige store. Med en 18-20 spillere cirka, skuespillere. Og så er det ligesom den her kvindelige hovedrolle, der bare kommer måske kontakt med de fleste af dem, eller i hvert fald har en relation til de fleste af dem, sådan, så det kan blive bundet sammen til sidst. Diktatorer og hærfører og soldater og også de menige mand og familie, som bare lever i det her samfund. At jeg har sindssygt meget lyst til at lave nogle actionscener med slow motion og med krig og alt muligt, fordi vi netop er så mange spillere på scenen, så vi virkelig kan udnytte det, og musikere, og vi kan lave sådan en super dramatisk show med sikkert også masser af humor og alt muligt andet. Det kommer til. Og vi kommer til at lege super meget med form og tid og plads og sådan noget. At man sådan kan switche fra et sted til et andet sted lynhurtigt og lege med sådan alt muligt. Det kommer til at blive meget filmisk, tror jeg. Ja. Men på sådan en helt teateragtig måde. Ja, men på en teateragtig måde. Så det ved man jo godt være. Ja, det har man altså så mange gange før. Ja. Man kan stå og snakke så meget her, og der er ikke rigtig nogen, der ved en skid om, hvad de ord alligevel betyder. Så nu har vi prøvet, og det er en reading, vi laver. Vi mødtes lige sådan lidt før, og så tog vi lige sådan en kvarter, hvor vi bare lige sådan bum, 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 bum. Vi kører sådan her. Så det er en reading, men det er med et lille smule indtryk af, hvad det kan blive for noget, i hvilken du af vi er. Så det vil vi gerne lige vise. Og bare for at sige sådan en lille smule om, hvad der skal til at ske, udover at det er jo bare sådan en lille alternativ reading, vi har her, så hopper vi direkte ud i et lille dilemma her med hovedpersonen. Det er faktisk lavet meget på den måde, at den her tekst, kan vi også snakke mere om, at den mere skal bruges til, men at den kan være kønsneutral. Så det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, hvilket køn der spiller den, og derfor giver det også en helt fin mening, at Mathias nu får lov til at være vores potentielt set kvindelige hovedrolle. Det tror jeg stort set alle roller kommer til at være kønsneutrale, så alle kan springe ind. Er I klar? Ja. Så siger jeg, værsgo. Forhøret vil blive optaget til internet. Føler du, at du gør det rigtigt? Jeg stiller spørgsmål. Ja, det ved jeg godt. Men gør det. Ja, gør du.
Uden tvivl. Vi skelner ikke på høj og lav. Må jeg være fri? Dig og mig, når det først det handler om forræderi. Illoyalitet er uacceptabel, ligegyldigt hvor den opstår. Ej, undskyld. Det er også rigtigt. Jeg havde helt glemt, hvor forfærdelige kår du rent faktisk kommer fra. Det må have været frygteligt sådan at stryge direkte fra skolen og ind i militæret, og så en dag også lige med et par medaljer for at bedre kunne fortrænge den forfærdelige opvækst. Hold din kæft. Hvorfor? Er det da ærgerligt at høre om, hvor meget du egentlig har smidt væk? Jeg vil ofre alt. Hvis det betyder, at I faldt med mig. Men vi snakker jo ikke bare om den nærmeste familie. Det er jo generationer, der er generationer, og de yderste grene af familien, det er venner og bekendte. Det er alle, du nogensinde har været i kontakt med. Det lyder så skræmmende, ikke? Det lyder så pisse forfærdeligt, når du siger det på den her måde. Ved du hvad der er mest forfærdeligt? At man ikke kan se, hvad der foregår lige foran næsen på en. Det må fandme være syret. Det må. Jeg har ikke noget begreb om, hvad der i virkeligheden sker. Ingen af jer har noget begreb om det. Når du taler om komplet udryddelse af alle mine bekendte, så synes jeg faktisk, det lyder som en rigtig fin alternativ. Er du stadig sikker på, at du gør det rigtige? Uden tvivl. Audition, som i år kommer til at ligge 1. og 2. april. Det vil sige, at man er oppe en af dagene i tidsrummet 10-16, og det kommer også til at foregå her på Skuespillerakademiet, bare i et lokale ovenpå. Malene, vil du lige sige noget kort om audition, og hvordan det kommer til at forløbe og sådan? Som udgangspunkt bliver det noget med, at jeg tænker, at dagen bliver delt op i nogle grupper, hvor man går ind i en gruppe og har en anden øvelse sammen, som er bare sådan noget barn-op-agtigt, eller sådan lidt mere sådan hygge, for at lige prøve at arbejde sammen med nogle af de andre, der er der. Og så kommer det til at være sådan, at man går op en af gangen. Man kommer til, som udgangspunkt, det kan være, at vi kommer ned i den, eller et eller andet, men i den her tekst. Og nu har jeg selvfølgelig lige set en eller anden form for eksempel på det, men det skal jeg altså forholde jer fuldstændig neutralt til. Det er bare at bringe noget band, der kommer til at være en, der er stikordskiver, og så kommer man til at gå op sammen med den person. Det bliver sådan, at mig og Jacob vælger cirka 3 sange ud i nogle forskellige genrer, som man skal vælge imellem. Og så handler det altså om at synge en sang i en af de her genrer, og det kommer til at blive akkompagneret af noget klaverspil. Og så er det noget med at vise den her scene. Og det er sådan set det, der kommer til at ske sådan cirka. Men jeg tror, vi kommer til at lægge sådan nogle helt klare, det er det her, I skal forberede. Og der kommer til at være i hvert fald mig og Mathias og Jacob her. Og du kommer også til at være her, og måske nogle andre. Måske nogle andre. Det er i hvert fald også, der kommer til at være her. Det skal ikke være sådan super formelt, og man skal ikke få alt for mange nerver på og sådan noget. Det er bare ligesom for at have en idé om, hvor vi er henne af, og hvordan synes man, den her genre, eller genre er det selvfølgelig ikke så meget nu, men ligger i munden. Og ja. Ja. Hvis man så er så heldig at blive en del af holdet, 18-20 mennesker, der skal vælges, så ligger der en læseprøve, som kommer til i år at ligge søndag den 4. juni. Og det bliver et møde, hvor vi selvfølgelig læser manus igennem, som på det her tidspunkt har et færdigt format. Så vil der være scenografen, som ligesom præsenterer, hvordan det visuelle kommer til at se ud. Muligvis nogle kostymeidéer og sådan. Og så kommer der til at være Jacob, som også spiller musikken. Og så håber vi på en samtale mellem instruktør og dramatiker omkring sådan rollerne, I har fået tildelt, og noget karakterarbejde, I kan starte på allerede der. Så har vi opslagsdag tirsdag den 4. juli kl. 10 på Gribskov Gymnasium. Det vil sige, at hvis man har lyst til at være med, så skal man kunne være der fra den 4. juli, som vi har opslagsdag på. Men jeg vil sige, at man skal ikke som udgangspunkt tænke, okay, jeg kan først være der lidt senere på ugen, og så vil jeg ikke melde mig til. Meld jer til, og så finder vi ud af det. Så har vi spilleperiode, det vil sige, at fra tirsdag den 4. til fredag den 28. Der er der prøveperiode, opløb til forestilling, generalprøve der om fredagen, og så har vi premiere den 29.7. og spiller lørdag til lørdag. Oppe i Gribskov Kultursal, som ligger lige ved siden af gymnasiet ved sammenhæng med det. Og så er der en meget kedelig oprydningsdag, men som er obligatorisk for alle, så man skal kunne være der.
den 6., hvor vi ligesom cleaner, at Dramaterne har været på Gribskov Gymnasium og afleverer det pænt til dem igen. Fordi Dramaterne er en frivillig forening, så er der også et kontingent at betale. Og det ligger i år på 750 kroner. Det vil sige, at de her penge dækker for, at man er medlem af Dramaterne i et helt år frem, og der er en masse arrangementer, som også foregår i det år. Det er ikke kun sommercampen. Og så dækker det kost og logi under hele teatercampen, vi er deroppe. Og det kan godt være, at man tænker over 750 kroner, det er mange penge. Men hvis man tænker sådan overordnet på det, så er det en måned med mad og husleje og masser af søde mennesker og lækker stemning for 750 kroner. Så det i store hele er ikke så meget for den måned. Og så foregår alt det her på Gribskov Gymnasium, og det er rigtig nemt at komme til med offentlig transport. Det er langt oppe nordpå, men det er rigtig nemt at komme til. Hvis I også kender nogen, som kunne være interesseret i at hjælpe med teknik, eller komme med sykostymer, eller bygge, så er I også meget velkommen til at sende dem ud på vej. Fordi vi er afhængige af, at folk gider komme og hjælpe os. Eller lave mad. Eller lave mad. Det er også meget vigtigt. Jeg vil bare sige, husk at tilmelde jer audition. Husk at komme og lege med os. Det bliver mega fedt. Jeg har meget stor håb på det her år. Og så følg os på Facebook, og vi har også Instagram-profil.